Velkommen indenfor i Julibet TV-studiet. Vi skal have sat gang i den 22. spillerunde i Superligaen. Den kamp spilles i Odense. OB har besøg af Esbjerg, og vi skal spille på kampen her i studiet. Mikkel, hvad siger du til OB Esbjerg? Det er det første gang i Superligaens historie, at nummer 9 og 10 på det her tidspunkt i sæsonen kan spille frigjort, men det kan de, fordi de bundhånden er så dårlige. Så jeg tror OB vinder, og Esbjerg har tabt de sidste tre og har nogle vigtige spillere skadet til den her kamp. Jeg er også lidt på din vogn. Jeg garderer en lille bitte smule og spiller et tal på, altså tror på OB, men spiller den som draw no bet, så får jeg pengene tilbage, hvis kampen ender uafgjort. Jeg er bare en lille smule fristet af et højt odds på uafgjort, også fordi ingen af holdene i deres seks seneste kampe har spillet uafgjort. Men jeg trækker lidt i land, og så siger jeg, at det er OVP, der er den ene af parterne her, at det plejer at være en garant for ikke ret mange mål, så under 2,5. Budene her for os, når Superligaen spilles fredag aften i Odense, OB altså mod Esbjerg. Der er mange flere odds og spilmuligheder inde på unibet.dk.